Jeg er ked af det, Karoline, men jeg er nødt til at bede dem flytte. Jeg bor her. Jamen, de betaler jo ikke. Du forsinker tempoet. Men det er fordi nålen knækker hele tiden. Jeg gør det så... Det er syrsken, de vil se. Noget nyt om deres mand? Nej, Hvordan klarer de dem? jeg er blevet sat ud af min lejlighed. Det er smukt. Krigen er slut! Tyskland har overgivet sig! Hvad foregår der? Og jeg er blevet gravid. Sig, du vil gifte dig med mig. Min søn kommer aldrig til at gifte sig med dem. Og desuden er de ikke længere ønsket på fabrikken. Undskyld. Hvad laver de? Der findes en anden måde. Jeg kan hjælpe dem med at finde en plejefamilie. Ja, det er en gave. Det er ikke noget, man bare giver væk. Hvorfor skulle de hjælpe mig? Hvem skulle ellers gøre det? Verden er et frygteligt sted, men vi bliver nødt til at tro på, at det ikke er sådan. Karoline, hvor er dit barn? Men det har jeg da givet væk.